Jeg har glædet mig så ufatteligt meget til at lave den her video i dag, mine damer og herrer. Som I kan se på titlen, så skal vi altså lave intet mindre end en Chelsea 2020-21 tierlist. Utroligt kort forklaret går det ud på, jeg skal egentlig bare kigge på alle de spillere, vi har, sjovt nok, der har spillet faktisk i løbet af sæsonen, og lave en tierlist over, hvor godt de har klaret sig. Jeg lavede en før sæsonen startede, og jeg lavede faktisk også en sådan halvvejs igennem sæsonen. Og jeg har ikke tænkt mig at sidde og sammenligne den i dag, fordi det vil tage alt for lang tid. Men jeg vil faktisk måske anbefale, hvis I har lyst i hvert fald, når jeg ser den her video her, også at gå ud og tjekke de andre ud. Fordi det er ret sjovt at se, hvordan sådan ens holdning bare skifter. Også fordi sidst jeg lavede den, der var det stadigvæk med Lampard. Vi ved ikke helt, hvordan, altså, hvor vi stadigvæk lå henne. Og nu er vi her, Champions League mestre. Altså der er sket så meget siden, at det er nærmest helt utroligt. Personligt så har jeg som sagt glædet mig så utrolig meget til at lave den her video her. Fordi jeg synes, det er noget af det sjoveste at kigge tilbage på i løbet af sæsonen. Også bare senere hen at kigge tilbage på, ligesom som sagt med de tidligere videoer. Så vi kan altså se her, vi har tier listen. Jeg har lavet de her fem forskellige kategorier, og den allerførste, det er altså verdensklasse. Absolut ingenting at komme efter der. Vanvittige spillere har været sindssygt vigtige for os i løbet af sæsonen. Under det, så har vi vigtige spillere, som igen også, han er ikke helt her vel, men stadigvæk, altså come on, vanvittige spillere. Så har vi med lidt i midten, I ved, sådan lidt typisk, det har ikke været godt, det har heller ikke været skidt. Ved ikke, om vi skal lægge ham i midten i stedet for. Så har vi skuffende, det næst laveste tier, som simpelthen bare har været for spillere, hvor ja, man har forventet mere. Det har måske ikke været så godt, og måske ja, burde vi skille os af med dem til sommer. Det er dog der, vi kan lægge de spillere i den nederste tier. Hvor jeg altså har valgt at kalde den, burde sælges til Arsenal. Og no shots fired, sorry Arsenal fans, men I ved, William, David Luiz, kunne ikke rigtig bruges mere. Nej, fuck off. Vi sælger dem til Arsenal i stedet for. Det er lidt der, jeg ligger med den her til sidst. Det er simpelthen de spillere, hvor jeg tænker, ja, han burde absolut ikke være i planerne i næste sæson. Så ja, vi kan se, at vi har spillerne hernede, og for en eller anden årsag, det var det samme, da jeg lavede den sidst, så er der de her spillere her, som jeg ved ikke rigtig, hvorfor at de er her. Dem lader vi bare være med at bruge. Ja, ellers så har vi altså samtlige spillere, som der var i truppen her i 2020-21 sæsonen. Så ja, jeg ved godt, det kan være en smule vanskeligt, måske at skulle sidde og placere sådan nogle spillere her. Mest af alt, fordi det er, altså når det kommer et stykke, så er det subjektivt. Det er ens personlige holdning. Jeg vil sige, hvis jeg lidt på forhånd skulle komme med en begrundelse for, hvorfor jeg måske kommer til at lægge nogle spillere, som jeg gør. Man kan sige sådan, altså måske sige, hvad er mit største kriterie? Jamen det kommer primært til at være, hvor meget har de bidraget med i den her sæson her? Altså, hvor mange positive ting kan vi kigge tilbage på i løbet af sæsonen og tænke, okay, wow, der gjorde han virkelig en forskel, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så jeg tror primært, det kommer til at være det, der spiller en rolle, virkelig at sige, okay, hvor meget og hvor godt har den her spiller bidraget med, og omvendt, hvor dårligt og hvor lidt har den her spiller bidraget med. Hvis I står, hvad jeg mener, giver det mening? I guess, måske. Lad os bare starte ud med det samme. Vi har altså den allerførste, som er Marcus Alonso. Der vil jeg sige, jeg ligger ham i med. Grunden til, at jeg gør det er, fordi han har ikke spillet så meget. Han spillede dengang, den kom mod West Brom, hvor han blev reddet ud i pausen, hvor vi var bagud, var det 3-0 eller sådan noget. Jeg mener, vi var bagud 3-0 i pausen, hvor Alonso var elendig. Og siden der spillede han nærmest ikke under Lampard. Han kom så ind igen, Tuchel kom ind, spillede han nogle få kampe for os, og gjorde det okay, scorede måske vores bedste mål denne sæson, et af dem i hvert fald mod Burnley. Så derfor ligger jeg ham med, fordi han kom trods alt ind på et tidspunkt, hvor der var brug for ham, og han leverede fornuftige præstationer. Ikke så meget der. Han var dog skuffende i FA Cup-finalen, derfor ligger jeg ham altså i med. Kunne måske også godt ligge på kanten til hernede, men alligevel, den måde han kom ind på, og gjorde det egentlig fint, at Tuchel kom ind, synes jeg fortjener for ham heroppe i hvert fald. Så har vi Andreas Christensen, som jeg er rigtig, rigtig splittet om, hvor jeg skal lægge ham henne. Fordi han har været lidt op og ned, og det er måske meget at lægge ham op i vigtige spillere, men jeg synes også, det er for meget at lægge ham hernede med. Han ligger sådan lige og danser imellem. Jeg lægger ham dog i vigtige spillere, Andreas Christensen, fordi jeg synes alligevel, når vi har haft brug for ham, så har han gjort det vanvittigt godt. Da Thiago Silva var skadet midten af sæsonen, var han sindssygt for os AC. Han kom ind i Champions League-finalen, gjorde det virkelig godt. Derfor lægger jeg ham altså op i vigtige spillere. Så har vi Mason Mount, der kan ikke være nogen tvivl. Verdensklasse spiller. Årets spiller i Chelsea i den her sæson, synes jeg personligt. Folk snakker også om, at han skulle måske vinde
årets unge spiller i Premier League, Young Player of the Year. Jeg synes, han er kandidat. Jeg synes dog, Foden har været bedre, men jeg ligger også Mount i hvert fald som nummer to til den titel. Men som Chelsea-spiller er der ingen tvivl om, at han har været vanvittig første sæson. Derfor ligger han altså i verdensklasse. Så har vi Kovacic, et spiller, jeg er stor fan af, men jeg ligger ham altså i med den her sæson. Simpelthen af den årsag, at det har bare ikke været en dans på roser for ham den her sæson. Han har været rigtig meget skadet, hvilket selvfølgelig er så sundt for ham, men det er jo så også det, der er nødt til at trække lidt ned. Han kom tilbage fra skade, og så lavede han den der kæmpe fejl mod Leicester, hvor vi får en 2-0, og så vil vi være smidige, fordi han giver dem et mål til Iheanacho. Så ja, det har ikke været det bedste for Kovacic. Jeg elsker ham virkelig, virkelig meget. Han er en fantastisk spiller, men den her sæson, det har ikke været det bedste, derfor lægger ham i med. Så har vi Giroud, igen en spiller, der er svær at placere, fordi han har ikke spillet så meget. Men når han har gjort 5, jeg lægger ham i vigtige spiller, jeg gør det. De mål, han har scoret for os i Champions League, han scorede Sars-målet mod Rennes, som sørgede for, at vi vandt gruppen, eller gik videre for gruppen. Så scorede han 4 mål mod Sevilla, som sørgede for, at vi vandt gruppen. Og så scorede han altså, hvem kan glemme det fantastiske mål til 1-0 mod Atletico Madrid. Hvis vi ikke havde fået det mål, det kunne godt have været vanskeligt med at komme videre, i hvert fald fra den kamp. Derfor ligger han så op i vigtige spillere. Alene den årsag, at selvom han ikke har spillet meget, når han har gjort, så har han virkelig præsteret for Giroud. Og forlænget med et enkelt år, let's fucking go, det er så vigtigt. Den næste spiller, kan der være nogen tvivl? Kan der være nogen tvivl? I mean, N'Golo Kanté, det er manden over dem alle. Måske Ballon d'Or kandidat. Jeg synes, han er deroppe af, ikke helt nummer 1. Folk snakker, man skulle være Player of the Year i Premier League, og så er jeg sådan lidt, det giver ikke nogen mening, fordi Kanté var ikke så fantastisk i den første halvdel af sæsonen under Lampard. For det andet, han var skadet meget. For det tredje, hans bedste præstation har været i Champions League. Overspiller Champions League? Helt sikkert. Overspiller Premier League? Men overspiller i Chelsea? Hvis ikke for Mount? Han har været deroppe af N'Golo Kanté. Vanvittig spiller, selvfølgelig. Og hvem elsker ikke Kanté? Du kan ikke have ham. I mean, come on. Vi har Tomori, som jeg ikke lige har fået placeret ned. Så han er jo selvfølgelig lejet ude helt. Han har været lejet ude i den her sæson. Og han bliver desværre nok også solgt. Det gør rigtig, rigtig ondt, synes jeg. Jeg forstår ikke hvorfor. Oh well. Det kan vi snakke om i en anden video. Så har vi, vi skal også lige have lagt ham med hernede. Sådan der. Så har vi Azpilicueta. Come on. Vigtig spiller for mig, ingen tvivl om det. Det er Captain Fantastic. Altså en af de mest undervurderede spillere i ligaen, synes jeg personligt, det har jeg altid synes. Han er sådan lidt, altså du ved hvorfor. Altså what you see is what you get. Altså Aspi, han giver sig altså 100%. Han brænder virkelig for klubben. Altså hans hjerte banker virkelig for klubben. Og det er ikke tilfældigt, at han har været kaptajn for os, siden at John Terry og Gary Cahill smuttede i hvert fald. Så ja, og jeg er så tilfreds med at se ham endelig løfte Champions League trofæet, fordi han signede for os lige efter vi løftede det i 2012, og siden da har jeg bare håbet på at kunne se ham gøre det igen, fordi Dave Azpilicueta er absolut en af mine yndlingsspillere of all time i Chelsea, og der er ikke nogen tvivl om, at han skal ligge heroppe i vigtige spillere. Altså bare se Champions League-finalen, hvordan han bare smed sig ned og var over det hele og sørgede for at lukke ned for City konstant. Ingen tvivl om, han skal ligge derop. Så har vi Zuma. Det må være min første, der ligger hernede. Skuffende. Grund til, at jeg ligger ham i skuffende. Jeg ved, det er hårdt. Han havde en god start på sæsonen under Lampard, hvor han scorede, han var nærmest vores topscorer på tidspunkt. Jeg ved ikke, om han scorede sådan, hvad var det, 4-5 mål eller sådan noget. Det var fuldstændig vanvittigt. Problemet er bare, siden Tuchel er kommet ind, har han nærmest ikke fået spilletid, Zuma. Og når han får spilletid, jeg er bare overhovedet ikke imponeret. Altså, jeg er virkelig ikke imponeret over Zuma. Jeg ved, det er vanskeligt at skulle bedømme ham, fordi han havde en god første halvdel, og han havde en rigtig dårlig anden halvdel. Men jeg føler bare, at det, jeg har set i anden halvdel, trækker ham så langt ned til skuffende. Desværre. Jeg havde jo gerne set, at vi beholdt Tomori i stedet for Zuma. Det er så, hvad det er. Han kunne næsten lige så godt smides herned, men I'm sorry. Normalt kan godt lide Zuma, men denne sæson, det har ikke været der. Den næste spiller, det er altså Reece James, som han kan ikke være andre end vigtig spiller, Reece James. Altså, come on. Verdensklasse, måske han ligger og banker på, synes jeg i hvert fald, Reece James. Han har været virkelig, virkelig god for os den her sæson. Og jeg er så glad for at se, at han er en af de spillere, der spillede for os sidste sæson under Lampard. Men som han stadigvæk har beholdt sin plads og gjort det virkelig, virkelig godt for os. Altså, den mand, han kan nå så langt i sin karriere. Og han spillede i øvrigt også vanvittigt i Champions League-finalen. Så har vi Kai Havertz.
som er svær at placere, fordi i første halvdel af sæsonen, hvem kan glemme, der var snak om flop og det ene og det andet, og jeg ved ikke hvad. Og det tog ham lang tid at komme i gang, men jeg vælger at lægge ham her op i vigtige spillere. Og det er simpelthen fordi, du kan ikke lægge en mand, som scorede Strasbourg i en Champions League-finale ned i med. Hvis han ikke havde scoret det mål, kunne måske godt lidt mere, fordi det har ikke været en dans på roser for ham, men alligevel, han er kommet godt efter det i anden halvdel af sæsonen, hvor han har scoret virkelig, virkelig mange mål for os lige pludselig. Så fandt han lige pludselig målstående frem. Når han spiller den her angriberrolle for os, så føler jeg faktisk godt, at han har noget at tilbyde, Kai Havertz. Derfor ligger han altså i vigtige spillere. Så har vi Ben Chilwell, og han er altså endnu en spiller, der ligger og banker på til at komme her i verdensklasse. Han har virkelig været en enormt vigtig spiller for os. Og det er jo sjovt nok, for han ligger i vigtige spillere. Han har bare kommet ind, og han har bare gjort så enormt god figur. Altså det... Da vi signede ham, lad os bare sige, jeg var ikke særlig begejstret. Jeg fattede ikke, hvad Lampard så i ham for 50 mil fra Leicester, en venstreback. Men hey... Jeg må sluge mine ord. Han har virkelig været god for os, og helt klart også en af de store grunde til, at vi nåede så langt, som vi nåede i den her sæson. Så helt klart, han fortjener at ligge derop. Så har vi altså Emerson, og han burde sælges til Arsenal. Kan de bruge en venstreback? De har selvfølgelig Tierney, men Emerson, og det er ikke engang noget ondt mod ham, det er simpelthen bare, fordi han ikke spiller. Altså, vi har tre venstrebacks, hvor vi har Chilwell, som har vist sig at være verdensklasse den her sæson her. Vi har Alonso selvfølgelig, som har været okay også. Og så har vi altså Emerson, så bare allerede kommer ind. Ja, han scorede det mål til 2-0 mod Atletico med sin første touch i kampen. Hey, let's go. Tillykke med det. Men altså, igen, det endte mod ham. Han er en fin spiller, og jeg kan rigtig godt lide ham, men I mean, come on. Han har jo nærmest ikke spillet for os den her sæson. Vi har Pulisic, og det må være en spiller, jeg nærmest har lyst til at smide ned i skuffene. Jeg synes dog, det er lidt for hårdt, men jeg smider ham ned i med. Og det, ja, det gør jeg simpelthen, fordi den sæson, han havde sidste sæson, slutningen på sæsonen 0, hvor gik han bare mål amok og scorede nærmest bare mål for sjov. Han har haft lidt svært ved det den sæson, og han har også roteret meget med sådan nogen som Werner og Havertz og Mount. Han er måske lidt, du ved, han er ikke førstevalget, men han kommer lige sådan i andetvalget til samtlige angriberpositioner, fordi han har haft sine problemer med skaderne, og så når han er kommet ind, så har han manglet lidt skarphed, synes jeg. Det, den chance, han har i Champions League-finalen, den skal jo bare være der. Altså en mod en med Ederson, der skal bare være kasse. Han scorede et vigtigt mål mod Real Madrid, og han har generelt også scoret. Altså han har scoret et vigtigt mål for os, men det er svært at lægge ham over med, synes jeg personligt i hvert fald. Det kan måske være lidt hårdt. I don't know. Vi har Hudson-Odoi, og ja, det er nærmest en spiller, igen, jeg har lyst til at smide ned i skuffene. Jeg tror, jeg lægger ham i med til at starte med, men han ligger lige på grænsen til skuffen, det synes jeg godt nok, fordi han er en spiller, der har så meget talent. Han er stadigvæk ung også, men jeg føler bare, når han kommer ind, specielt den kamp mod Arsenal, hvor vi taber 1-0, hvor han kommer ind, fem, oh my days, han var forfærdeligt show. Han prøver ofte bare lidt for meget. Det er som om, jeg føler, at han mangler noget god coaching, og det er jo svært, det er jo lidt mærkeligt at sige det, fordi vi har Tuchel, men jeg føler bare, at jeg bliver skuffet, hver gang jeg ser Hudson-Odoi. Han havde de der få kampe, hvor han kom ind og spillede højre wingback for os, hvor han gjorde det fænomenalt. Men selv den ene af kampene, hvor det var mod Southampton, hvor han blev skiftet ud, han bliver skiftet ind og skiftet ud igen. Hvor sjældent sker det ikke lige, og det føler jeg opsummerer Cho fantastisk. Mangler lidt den der, jeg føler bare ikke, at det attituden er der. Han har talentet, men ja, jeg ligger ham altså ned i skuffene. Det gør jeg simpelthen. Hakim Ziyech, endnu en spiller, der har været op og ned den her sæson. Jeg kan ikke lægge ham ned i skuffene, men hvis jeg skulle lave en transfer tier list, altså over de bedste transfers, jeg ved ikke, om I kan huske, men da jeg lavede en transfer tier list tidligere på året, der havde jeg en kategori, der hed hvorfor. Og jeg tror nærmest, han ville ligge i den kategori. Altså, hvorfor hentede vi egentlig Ziyech igen? Fordi han er jo fantastisk spiller. Han har vist det for os, og han har vist det i Ajax. Men når vi har så meget, altså, vi har så meget kvalitet op foran i angrebet, så ender han bare med at blive sådan lidt det sorte får. Eller hvad man skal, jeg ved ikke om det er det ord, man skal bruge, men han, I ved, han får ikke rigtig chancen. Han får aldrig rigtig sådan kontinuerlig spilletid, synes jeg personligt. Derfor ligger jeg ham kun i med. Grunden til, at jeg lægger ham ned i skuffen, det er fordi, jeg synes at faktisk, når vi har spillet med ham, har han ofte vist,
Han har haft sin periode, hvor det ikke har set godt ud, men han har virkelig også haft periode, hvor det har set rigtig, rigtig godt ud, hvor han netop har vist sin kvalitet, hvor han har vist netop, hvorfor vi hentede ham. Altså, han har scoret så mange vigtige mål. Mål mod Atletico Madrid, hvor Werner ligger op. Mål i FA Cup semifinalen, som Werner også ligger op til. Mål mod City, hvor han udligner til 1-1, hvor vi går hen og vinder kampen til sidst, og jeg kunne fortsætte. Altså, derfor ligger han alligevel trods alt i med. Så har vi Jorginho. Jeg personligt, jeg ved, at Jorginho er en spiller, der får rigtig meget hate fra Chelsea-fans, og jeg forstår ikke, hvorfor. Jeg har altid rated Jorginho. Jeg har altid syntes, han var en fantastisk spiller. Lækker. Derfor lægger han altså også op i vigtige spillere. I mean, han er bare god. Du er sådan lidt, altså, han har lidt fejl i sig. Jeg ved godt, hvor det kommer fra. I get it. Men jeg føler alligevel bare, altså, han har lavet så mange præstationer, hvor man alligevel tænker, wow, det er nærmest man of the match worthy. Altså, og sammen med Kanté gør de jo et fantastisk makkerpar. Og det er da ikke tilfældigt, at Kovacic, som var vores overspiller sidste sæson, også er blevet holdt lidt på bænken. Det er simpelthen bare fordi, det er svært at erstatte Jorginho. Jeg lægger mig op i vigtige spillere. I'm sorry to say, jeg har altid rated Jorginho. Så har vi Kepa. Det er jo svært at placere Kepa. Hvor vil du placere Kepa? I mean, I don't know. Burde sælges til Athena, I don't know. Vi ligger ham i skuffene. Grunden til, at jeg gør det er simpelthen fordi, han startede jo sæsonen for os. Og der havde han de der målmandsfejl. Kan I huske, da han giver målet til Mané mod Liverpool til, jeg tror det var til 2-0 eller sådan noget. Og Fabrizio Romano skriver, jeg laver ikke engang sjov. Med det samme på Twitter lige bagefter skriver Romano, Chelsea har officielt købt Mendy. Det var simpelthen bare Abramovic der sagde, ved du hvad, fam, jeg har fået nok af det lort her med Kepa, vi køber Mendy i stedet for. Så Kepa ligger ham ned i skuffene. Jeg bliver ved med, og det er måske forgæves, jeg bliver ved med at håbe på, at Kepa kommer til at klare det godt for os. Det kommer bare ikke rigtigt til at ske, nu har vi også Mendy. Så I'm sorry Kepa, jeg ville virkelig ønske, at han havde vundet FA Cup'en med os. Det havde været stort, men it is what it is. Jeg ligger ham i skuffene. Vi har Rüdiger. Det her, det er en spiller. Igen, vi har nogle spillere her, vi vigtige spillere, der ligger lige på grænsen til at komme op i verdensklasse. Og Rüdiger er en af dem. Grunden til, at jeg dog nøjes med at lægge ham i vigtige spillere, det er fordi, den første halv sæsonen, man spillede ikke under Lampard. Lampard, for some reason, hadet Rüdiger. Jeg ved ikke hvorfor, men de to, de var bare ikke kompatible. Altså, I don't know. Jeg lægger ham derfor kun i vigtige spillere, fordi den første halv sæsonen, well, der var jo ikke rigtig ved at komme efter, han spillede ikke. Men da han så kom ind i anden halvdel under Tuchel, oh my days, han har været vanvittig. Jeg siger det lige nu, hvis jeg skulle stille et årets hold, altså fra hele Premier League, baseret på kun anden halvdel af sæsonen, så havde Rüdiger været min første forårsspiller i jeres midten. Det er det, 100%. Han har været så sindssyg for os, siden Tuchel er kommet ind. Men igen, kan kun nøjes med at lægge ham her i vigtige spillere. Men de, der det er endnu en spiller, vi ligger her i verdensklasse. Ved du hvad? Jeg lægger ham i verdensklasse. Og jeg gør det alene af den grund, at den betydning, han har haft, den måde, han har ændret holdet på, har været enormt stor. Altså selv, vi hentede ham som sagt ind, selv under Lampard, og da han kom ind, han holdt, det var nærmest som, han ikke holdt andet end clean sheet til at starte med. Altså, jeg havde helt glemt, hvordan det føltes at lukke mål ind, for han holdt bare clean sheet efter clean sheet efter clean sheet efter clean sheet. Indtil det så begyndte at gå dårligt for Lampard igen. Men så kom Tuchel ind, og så var det igen clean sheet, clean sheet, clean sheet, clean sheet. Jeg ved godt, at meget af det har også at gøre med et godt forsvar foran sig, men alligevel så har han bare revolutioneret os fuldstændig. Men det er ikke for sjovt, at han kom ind lige pludselig, at vi bare har gjort det fantastisk. Altså, clean sheets, nærmest, han er jo, jeg mener, han er nummer 2 i clean sheets denne sæson i Premier League. Og han har den, der spillet færrest kampe af alle de målmænd, der ligger deroppe, selvfølgelig sjovt nok, fordi han ikke startede sæsonen for os. Kan vide, om han har vundet den, hvis det var? Who knows? I hvert fald, men de fortjener helt klart at ligge derop i verdensklasse, efter min mening. Han har været sindssyg for os den her sæson. Og også den her rekord, han har med 9 clean sheets i Champions League, det kan der også ikke komme udenom. I'm sorry to say. Vi har Tino Anjorin her som næste. Ham ligger altså bare hernede, fordi det er sådan lidt, you know, han er underspiller, han har nærmest ikke spillet for os. Jeg kan ikke rigtig rate ham. Så har vi Willy igen, en spiller. Jeg føler, at jeg kan rate ham, fordi han har nærmest ikke spillet for os. Nu har vi jo så officielt også, vi har ikke solgt ham, men hans kontrakt er vist udløbet, mener jeg. Så han kan sælges til Asna. Vi ligger ham der. Og så har vi altså 2 spillere tilbage.
jeg tror rigtig mange af jer ser frem til, specielt den sidste, men vi har så Thiago Silva først og fremmest. Jeg lægger ham i vigtige spillere. Igen, jeg tror, ud af de spillere, vi har i vigtige spillere, så har vi Reece James, Ben Chilwell, Rüdiger, måske ikke Rüdiger. Lad os sige Reece James, Chilwell og Thiago Silva, og måske også Azpilicueta, er fire spillere, jeg sagtens kunne forsvare at lægge op i verdensklasse, men som jeg alligevel vælger at holde dernede. Thiago Silva er altså en af dem, jeg holder dernede også. Hvorfor? Jeg ved ikke rigtig helt hvorfor. Måske jeg skulle smide ham. Ved du hvad, vi smider ham i verdensklasse. Fuck it. Vi smider ham i verdensklasse, fordi jeg havde faktisk ikke noget godt argument for, hvorfor jeg ikke ville have ham i verdensklasse. Altså, den mand er kommet ind, og hvor har han bare virkelig hjulpet med at stabilisere det forsvar her. Altså, han er forsvarsgeneralen inde i midten af forsvaret, og jeg har jo personligt altid, som jeg har sagt tidligere, jeg har altid elsket Thiago Silva. Han har altid været min number one sådan yndlingsforsvarsspiller, der ikke spillede i Chelsea. Så da vi signede ham, fam, jeg gik amok. Det var det fedeste nogensinde. Så jeg elsker Thiago Silva. Jeg ligger ham i verdensklasse, og det gør jeg simpelthen af den grund, at jeg synes, at den måde, han har ændret holdet på, efter han er kommet ind, hvordan han har stabiliseret forsvaret, det synes jeg i sig selv fortjener at ligge derop. Og så har vi altså til sidst, mine damer her, Timo Werner, og jeg tror, der er rigtig mange af jer, igen, der sidder og tænker, Kraus, hvor har du tænkt dig at ligge Timo? Fordi skal jeg være helt ærlig, fam. Han kunne ligge her, her, her og her. Det kommer an på, hvordan du ser på det. Hvis du tænker, at vi har brug for at købe en bedre angriber til næste sæson, for eksempel en Haaland, og du smider Werner på porten, så burde han ligge her. Hvis du tænker, jeg havde egentlig forventet rigtig meget Timo Werner, og han endte med at score, været sådan 6 mål i ligaen, eller sådan noget 5 mål i ligaen, og brænde rigtig mange chancer, og være offside rigtig mange gange, så vil han ligge her. Hvis du kigger på ham og tænker, okay, jeg kan godt se igennem de fejl, han har osv., for han har også bidraget med en del til holdet, men stadigvæk ikke nok, så vil du ligge ham her. Og sidst men ikke mindst, hvis du er mig, så siger jeg, Timo Werner har været skuffet i den sæson, det vil jeg indrømme, men alligevel, årets flop, det synes jeg ikke, man kan snakke om, fordi manden bidrager med så meget til det her hold her. Altså, hvis han ikke scorer, så ligger han op til mål. Han vinder straffespark. Altså, han har alligevel bidraget med så meget konstant. Hvis du kigger på en spiller som Morata, som vi havde, den mand, han lavede ikke andet end at stå offside. Han bidrog ikke med noget som fucking helst til det hold. Det gør Timo, altså. Han er hurtig. Han er en konstant trussel for forsvaret, så de skal altid holde øje med ham. Jeg trykker lige mit cam hernede, så vi lige kan se. Sådan der. Han er en spiller, der altid er farlig for modstanderholdet. De ved aldrig helt præcis, hvor de har ham, fordi han er bare, som sagt, han er hurtig, han er en trussel. Han er god på kontraangreb, som vi godt kan lide at spille. Så derfor ligger jeg ham faktisk personligt op i vigtige spillere. Ja, det gør jeg simpelthen, mine damer og herrer. Han ligger dog i bunden af vigtige spillere. Lad mig bare lige understrege det. Og det er som sagt simpelthen, fordi jeg synes folk, der tager pis på Timo Werner, jeg godt forstår hvorfor. Men det viser mig også bare, at du måske ikke ser så meget Chelsea, som du gør, og du måske i stedet for bare sidder og ser fail compilations på YouTube. For det kan du sagtens lave med Timo Werner, men du kan virkelig også lave mange, altså vise mange highlights, hvor han har gjort det så godt for os. Altså, Jorginho scorede, var det 6 straffespark eller sådan noget, for os i Premier League den sæson. Jeg tror, Timo Werner vandt som 4 af dem alene, eller sådan noget der. Altså, som sagt, så laver han lige det sidst til Ziyech i FA Cup-finalen, han laver det sidst til Ziyech i Champions League mod Atletico Madrid. Han laver assist til Marcos Alonso, da vi scorer til 2-1 til allersidst i kampen mod City. Altså, den mand, han giver alligevel så meget, at det er svært ikke at lægge ham der personligt. Men jeg kan godt forstå, hvis du har lyst til at lægge ham hernede. I get it, okay? Det er min personlige holdning. Så ja, det er mit hold. Hvis der er noget, jeg skulle lave om på, måske, så skulle det være. Jeg i hvert fald sige, at Ziyech skal være top af med. Altså, han er den bedste af dem, der ligger i med. Sammen med Pulisic, så har vi Alonso, vi har Kovacic. Skuffende, der vil jeg nok lægge Hudson Odoi øverst der. Som er den, der mest burde ligge her i med. Så har vi Sumar, vi har Kepa. Burde helst til Asna, der er ikke så meget at sige der. Vigtig spiller vil jeg nok lægge. Jeg tror, jeg vil gøre det sådan her. Jeg vil måske lægge Ben Chilwell op i verdensklasse. Men ellers så vil jeg i hvert fald lægge ham. Jeg vil lægge ham her. Reece James også ved siden af, Azpilicueta sammen med. Jeg vil lægge Kai Havertz herover også. Og jeg vil nok lægge
Rüdiger herhen også. Og så vil bunden nok være sådan nogen som de her fire her i vilkårlig rækkefølge. Giroud, AC, Jorginho og Timo Werner. Og verdensklasse, hvis jeg skal rangere dem, det vil være sådan der. Det slår mig lidt hurtigt, mens jeg sidder her og redigerer videoen, at der faktisk er to spillere i den her tierlist, som jeg mangler at placere, som åbenbart ikke, for some reason ikke er en del af tierlisten. Den ene er altså Billy Gilmore, og den anden det er Tammy Abraham. Jeg vil dog sige, at det er to spillere, der er svære at placere. Billy Gilmore har næsten ikke spillet for os den her sæson her. Han er stadigvæk ung, og han spiller også bare en position, hvor vi har så meget andet at vælge imellem, og så meget kvalitet. Så hvis jeg skulle vælge ham, altså at smide ham ind, så tror jeg ikke, jeg ville smide ham ind anyways, fordi det er lidt ligesom med Anjorin. Du kan ikke rigtig placere ham nogen steder, for du har ikke så meget at gå ud fra. Hvis jeg skulle placere Tim Abraham, så er det også svært at sige, fordi igen, han har ikke spillet så forfærdeligt meget, specielt da Tuchel er kommet ind, så har Abraham måske været spillet to kampe for os, og jeg mener, han er blevet skiftet ind i begge kampe endda. Det har i hvert fald ikke været meget spil, siden han har fået, det kan vi godt blive enige om. Han fik under Lampard i starten af sæsonen, hvor han spillede en del, som han gjorde, altså som han plejede at gøre, og hvor han også scorede en håndfuld mål, hister her, fair nok, men igen, det er svært at placere ham. Hvis jeg skulle placere ham, så skulle det måske være den nederste sælges. Simpelthen ikke fordi, altså jeg elsker Tim Abraham, men faktisk for hans eget bedste, fordi, I mean, han kommer ikke rigtig til at få spillet for os, det tror jeg i hvert fald ikke på, så desværre, det vil jeg gøre inde mod ham, det er bare faktisk fordi jeg vil have ham det bedste. Ja, så ja, det er min Chelsea tierlist 2020-21 sæsonen. Lad mig høre, hvad I synes. Jeg synes faktisk, det var lidt vanskeligt at sætte, og så alligevel synes jeg faktisk, det var utroligt sjovt. Så ja, lad mig høre som sagt ned i kommentaren, hvad I synes. Er der noget, jeg har gået? Er der noget, jeg er helt hen i vejret med? Er der noget, jeg tænker, Kraus, hvad fuck laver du? Er der noget, hvor jeg tænker, Kraus, wow, ved du hvad, Kraus, du er et fodboldgeni. Det tvivler jeg meget på. Men ja, anyways, i hvert fald, det var virkelig, virkelig hyggeligt at lave det her. Og der kommer meget mere Chelsea-content, og generelt fodboldcontent og FIFA-content. Ah, det ved jeg ikke, om der gør. Men der kommer i hvert fald fodboldcontent her på kanalen. Let's fucking go. Specielt nu under EM. Kom nu. Jeg glæder mig så utrolig meget, og jeg glæder mig selvfølgelig også ikke mindst til næste sæson med Chelsea. Så ja, andet jeg kan sige end tusind tak, fordi alle som alle sammen. Hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, se vi så mere. Og ses.